Hver gang du maler et billede, så er der et billede mindre, men der er desværre også et billede mere. Det føles som, at man gerne vil nedlægge billeder, ikke? Du vil gerne ind og røre dem og røres, og så vil du gerne bevæge dig ind i et nyt landskab. Det accelererer i øjeblikket. Så det er ligesom sådan et vanvid af ting, der hele tiden lægger noget fra og kræver nyt til. Gryder, pander, en lavkage, et busstopsted. En chance for at huske og for at se.